til at bede jer alle sammen om at løje med den samme bold på samme tid, nemlig den gule bold. Der var Cirkus Beak, hoppeborg, ansigtsmaling, pandekager og meget andet, da fagklubben for pædagogiske assistenter og pædagogmedhjælpere afholdt lege- og aktivitetsdag fra kl. 9 torsdag den 1. juni 2017. Det er meget sjovt, og det bliver rigtig sjovt, når vi har stillet teltene op, og når børnene kommer, og de egentlig bare bliver glade, og de bliver glade for en sæbeboldmaskine, de bliver glade for en ballon og en hoppeborg, og det er da rigtig fedt. Det er sjovt. Lege- og aktivitetsdagen har været afholdt i mange år. Det er fagklubben, der arrangerer, men det er pædagogisk assistentelever, der står for størstedelen af det praktiske, og de er glade for at være med. Jeg synes, det er rigtig fedt at lave det. Altså, børnene kommer ud og prøver nogle aktiviteter, og vi kommer ud og prøver at sætte noget teori sammen med praksis. Så jeg synes, det er rigtig fedt. Dagen sluttede kl. 12, og så kunne børn og voksne gå hjem, fyldt op med oplevelser, pandekager og popcorn. Sådan.